En af de udfordringer, som mange akademiske råd oplever, er, at arbejdet bliver meget reaktivt. Det vil sige, at der er mange forskellige høringer, som skal besvares. Og udfordringen bliver derfor også at være proaktiv, altså selv at være med til at sætte dagsordenen. Og det er blandt andet det, vi bruger Sandbjerg-seminaret til. På Sandbjerg fik vi blandt andet det ud af mødet. Dels havde vi et rigtig spændende oplæg fra Tage Søndergaard Christensen, som har arbejdet med de her temaer i mange år. Og hans budskab var, at organisationens formål er ikke at skabe trivsel. Organisationens formål er at levere en kerneopgave, og hos os er det jo, skal man sige, at skabe værdi for samfundet i form af forskning i høj kvalitet, undervisning i høj kvalitet. Og hvis medarbejderne føler sig i stand til at levere den kerneopgave, hvis de føler, at de har gode relationer og høj kvalitet i ledelsen, jamen så vil medarbejderne også trives. Så fokus er altså vores muligheder for at udføre vores kerneopgaver. Efter oplægget så havde vi et glimrende gruppearbejde, hvor vi havde sat en række temaer op, som refererer til det, man kunne kalde socialt kapital, som er en række centrale kvaliteter ved grupper, organisationer og samfund. Det ved man fra forskning er oplevet retfærdighed. Man ved, det er oplevet transparens eller gennemsigtighed i det, der foregår i organisationen. Man ved også, at det har at gøre med medarbejdernes oplevede indflydelse og inddragelse i de problemstillinger, som er vigtige for dem. Og netop derfor havde vi på Sandbjerg sat ledelse og ledelseskultur på dagsordenen.